Hvor er det bare dejligt at være den mest kendte. Det er du altså ikke. Ja! Nej. Ja! Nej, du er ikke. Nej! Jo, du er ikke. Nej. Ja! Nej, du er ikke. Nej! Helt ærligt, det er du ikke. Det er du ikke! Det er Kom du her! Så jeg slår dig ihjel! Kom her! Mit ansigt, er det ikke bare flat? Det er du! Det er du ikke! Det er du ikke. Det er du ikke. Jeg kan ikke klare det mere. Jeg dør. Åh nej, hvad har jeg gjort? Du skal jo ikke dø, Katie. Nej, det skal du ikke! Ej, det må jeg altså undskylde alle sammen. Nu har jeg dræbt Katy Perry. Og Justin er også væk. Justin! Han er her. Det må I undskylde alle sammen. Det må I altså virkelig. Det er også fra min side. Undskyld alle sammen. Undskyld.